Gud, det er dig fra tv. Ja. Ej, tænk, at du ligger her. Hvis du ikke styrer dit liv, så styrer dit liv dig. Hvor kan du ikke lade koppen fra? Jo, det er min fætter. Det er da det, den er nede fra. Nu planer jeg at få et barn. Koncentrerer mig om det, og så forventer jeg at være klar til at møde en mand om 2 til 2,5 år. Er du lesbisk? Er det ikke sådan, at man siger, at miljø er vigtigere end arv? Jo, det siger man. Okay. Men det er ikke myte. Det afgørende, det er generne. Hvad hvis den ligner en eller anden vildt fremmed? En fremmed er en mand, du ikke har mødt. Forestil dig lige en mand, der er mere sexet, end du kan forestille dig. Anne har lyst til at lære dig bedre at kende. Jeg skal ikke lade nogen at kende. Anne! Jeg vil godt være fanget. Men... Den der så, der kom. Frække skid. Jeg tror, han er rigtig sød. Du synes, alle mænd er søde. Men det er de da også. Det her, det er en prototype, som vi har lavet med Natasha Crone. Vi har uploadet alt, hvad vi kan finde, som hun har sagt. Og så skriver man her. Du skal knippe mig, Gordon Tennis. Gordon Tennis? Ja, hun har ikke sagt Dennis endnu. Ej, hold nu op med det der. Sikke noget frøvl, Anne. Kan også stimulere dit G-punkt samtidig. Det lyder sammen dejligt. Hvornår hun sagt knip? Hvornår hun sagde knip. Knippes bro i forbindelse med COP15.